open this God shall get. Hej, jeg hedder Josefine, og jeg underviser i sang på Music Institute of Copenhagen. Vi har fokus på din stemme og dit udtryk, og det skal være sjovt, frit og trygt. Jeg synes, det er fedt, når vi rykker grænser og skaber større selvtillid i sang. Uanset alder og niveau, får vi det optimale ud af din sangstemme, hvor målet er, at den skal være fleksibel, stærk og udholdende. Book en gratis prøvetime på micbh.dk. Jeg håber, vi ses. Empty pockets don't ever make the